Hyggefis elsker jordbær, og nu kan du få en Beautiful skoletaske, penalhus, bæltetaske eller endda et tabletcover med det helt nye design. Find det og meget andet på bedunner.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til tredje episode af Havfruernes Kalds tilbagekomst. I den første video, der fik jeg sagt, at episode 2 udkom allerede på tirsdag. Og hvis du kommer her for at se episode 2, så skulle du altså bare vide, at der skete en ændring i planen. Episode 2 kom ud i søndags, og det her, det er altså episode 3. Vi har faktisk en hel del, vi skal have styr på i dag. Fordi det er lidt som om, der er noget, der mangler, ikke? Og i og med de to første videoer i den her serie, det var en reklame, så synes jeg, det var lige lidt mange informationer at have, hvis vi også skulle til at finde ud af mål med serien og navn på serien og sådan noget. Så derfor så tænker jeg altså, vi annoncerer det hele i dag. Og derudover så har jeg også fået nogle nye idéer af jer undervejs, så jeg måske faktisk har ændret lidt i mine planer. En ting, der hele tiden har stået fast, det er dog, at serien skal have sit eget navn. Det skal ikke være Havfruernes Kald er tilbage, Havfruernes Kald 2, Havfruernes Kald sæson 2. Jeg tænker, den her serie, den skal hedde Storbyens Kald. Og det er jo simpelthen fordi, at i stedet for at tage tilbage til Sulaniøerne, så tog vi altså ind til Storbyen med Makanui. Og nu skal vi lære, hvordan det er at bo i byen. Akila, hun har jo boet her i, ja, jeg ved ikke hvor lang tid, men ikke så forfærdelig lang tid. Hun har måske ikke rigtig lært at blive en rigtig byboer endnu. Hun har lidt ligget inde under Pennys sikre eller trygge vinger, eller hvad man kan sige. Og derfor så tænker jeg, at vi skal have lavet hendes stræben om. Og det var faktisk en idé fra en af jer. Så Akilas mål i den her serie, det er altså, at hun skal gennemføre den stræben. Pennys mål i den her serie, det er, at hun skal blive en femstjernet kendis. Hun skal selvfølgelig nå til tops i sin karriere, som reality-deltager lige nu, men ved I hvad? Det er hun snart. Hun er på niveau 9 lige nu ud af 10. Men så skal hun altså også blive en femstjernet kendis. Og det kan hun jo gøre hernede. Akila, hvis du skal på toilettet, så gå på toilettet. Jeg gider simpelthen ikke høre på det brok der. Og så har vi Makanuis mål med den her serie. Hvorfor ligger Pennys lektier derinde? Det var fjollet. Makanui, hun var jo super, super ked af den tragedie, som der overgik hendes familie. Og derfor så skal hun altså lære at finde roen igen. Og det skal hun altså gøre med den her Senguru-stræben. Den skal hun prøve at gennemføre. Hun har ikke lavet noget som helst i den endnu, og det er simpelthen fordi, den her stræben, den er helt ny for mig. Så jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvordan vi gør det her. Afgiftningste, det står faktisk her. Når niveau 10 i velvære for at låse op for at brygge honning eller citronhonning ingefær afgiftningste på den personlige tebrygger. Ah, så der er en hel masse nye ting der, vi aldrig har prøvet før. Apropos ting, vi aldrig har prøvet før. Der var flere af jer, der skrev, at at være forsker i Sims, det er ikke nyt for mig. Det har jeg prøvet før, fordi det var Simone jo i Havfruernes Kald. Det kan jeg godt huske, men som jeg husker det, så var vi der kun én gang eller sådan noget, så jeg synes ikke rigtigt, vi sådan har set, hvad det handler om. Vi har ikke oplevet, hvad man kan opnå med det. Og hvis det var, så har jeg glemt det. Og så føles det altså nyt, når man har glemt det, ikke? Så det er jo det positive ved at have en forholdsvis dårlig hukommelse. Så føles alting nyt og spændende hele tiden. Men når Makanui hun så har fundet roen ved at gennemføre den her stræben, så kan det være, at hun er klar til at flytte tilbage til Sulani. Men den tid, den sorg, det kan også godt være, at vi presser hende lidt før. Det kan også godt være, at vi aldrig kommer tilbage. Det kommer sådan lidt an på, hvad der kommer til at ske i serien, hvad I gerne vil have, der skal ske, hvad jeg gerne vil have, der skal ske, og hvad tingene bare naturligt udvikler sig til. Jeg har også fået et par kommentarer, hvor der er nogen, der siger, at I havde sådan lidt havde håbet på, at det var den gamle Havfruernes Kald, der var tilbage, og det ville I hellere se. Men altså, serien var død. Akila var død. Og det, der var sket, det var, at der var faktisk ikke særlig mange, der så serien mere i slutningen. Så derfor så besluttede jeg mig for at slutte den. Ikke fordi jeg havde lyst, men simpelthen fordi jeg bare kunne mærke, at det var det, der var stemning for. Og så kan det godt være, at der var nogen, der ikke syntes, det var en god idé. Men det er altså bare sådan, det er. Og nogle gange så tror jeg også bare, man skal tænke på, at måske er det ikke selve serien, man savner, men den tidsperiode, man ligesom var i, da man så serien Orkila, det larmer helt sindssygt det der. Jeg prøver lige at snakke, ikke? Hvis du havde det rigtig hyggeligt på det tidspunkt i dit liv, hvor du så den serie, og du bare får mega meget nostalgi i kroppen, når du tænker på det, så kan det være svært at finde noget, der nogensinde er godt igen, fordi du ikke er i den samme periode nu. Men jeg synes altså, at vi skal hygge os med det her, så længe det nu varer, så længe der er folk, der gider at se det, så længe jeg har lyst til at fortsætte det. Og så håber jeg da selvfølgelig, at jeg har lyst til at se med. Jeg fik et tip som en kommentar, og det var omkring strikkeklubben. Og jeg ved ikke helt, om vi kan bruge det. Jeg fik nemlig at vide, at hvis man gik ind under klubfordel, så kunne man købe en fordel, der gjorde, at ens klubmedlemmer de kunne strikke.
Men når jeg går herind, så det eneste, der har noget med strikning at gøre, det er denne her. Og der står, dette vil få din simmer til at øge sin strikkefærdighed hurtigere i forbindelse med klubmøder. Men det betyder jo ikke nødvendigvis, at klubmedlemmerne de strikker. Så jeg forstår det ikke helt. Det kunne godt være, at det også gjorde det. Men jeg kan ikke lige se, hvorfor. Men vi prøver at købe den, fordi vi har point til det alligevel. Og altså, bedstemor Makanui, hun vil da gerne være bedre til at strikke. Og det er nemt nok at få klubpoeng, når vi har alle de andre ting her også, som folk kan lave. Nå, hvilken dag er det i dag? Det er onsdag. Akila skal på arbejde om 5 timer, og hun mangler at få et gennembrud. Kan hun måske gøre det ved at male? Nej. Måske skal hun i bad? Jeg ved ikke. Hvordan kan vi gøre hende fokuseret? Hun kunne læse en bog. Læs. Ja, så kan hun læse, hvad end hun lige har lyst til. Skulle hun overhovedet i bad? Ja, hun kunne godt trænge til et bad. Hun lugter lidt. Og hvordan ser det ud med Penny i dag? Hun skal i hvert fald i bad. Og hun skal også have noget mad. Hun ligger bare snok sover, selvom hun overhovedet ikke har brug for søvn. Hun skal til undervisning om 2 timer, og hun er ikke engang færdig med sin lektier. Ej, der synes jeg måske, det er lidt vigtigere at lave lektier, end at gå i bad. Sådan der, Akila har fået sig et gennembrud. Det var lige det, hun havde brug for. Så er Penny i gang med lektierne. Jeg tænker også, at Penny hun har et sekundært mål, der hedder, at hun skal gennemføre universitetet. Men jeg synes måske, at hendes karriere er lidt mere vigtig. Skal vi ikke gøre sådan, så det kun er bedstemor Makanui, der kan gå ind på hendes soveværelse? Lås døren for alle på nær Makanui. Jeg synes, det er mærkeligt, når de går ind bare sådan og sidder og hygger på hendes værelse. Åh nej, nu er hun jo låst fanget derinde, er hun ikke? Hun er i hvert fald færdig med sin lektie, og hun kan ikke komme ud. Okay, vi låser lige døren op igen. Eller kan vi faktisk ikke bare, vi kan sige, teleportere herhen? Og så skal hun lade være med at lægge sin lektie derinde. God start. Sådan der. Nemt. Hun skal til undervisning om 9 minutter. Hun når desværre ikke lige badet i dag. Jeg håber, hun er færdig med undervisning, til når hun skal på arbejde om 3 timer. Ej, det bliver ikke sjovt at være i nærheden af Penny i dag. Det kunne være, at Akila hun skulle deltage i det her lotteri. Er det, det er på telefonen, man gør det, ikke? Eller ved computeren, vil jeg have sagt. Køb lotterikupon, fordi det elsker hun. Er der nogen af de andre, der også elsker det? Ja, Penny gør også, men hun har slet ikke tid lige nu. Sådan der, så har vi købt en lotterikupon. Jeg spurgte jer også i sidste episode, om I var klar på, at vi lavede en extreme home makeover over i Salims hjem, fordi han bor virkelig grimt. Det virkede umiddelbart, som om der var stemning for det, så det synes jeg helt sikkert, vi skal gøre også. Så Penny er til undervisning til 9:25. Okay, det betyder, at hun når på arbejde. Når ikke i bad, godt nok, men hun når på arbejde. Sådan der. Kan hun lige nå et hurtigt bad? Hun har jo hele 27 minutter til at gå i bad i. Ej, det er også bare virkelig uheldigt. Hendes studiedage er blevet flyttet. Så nu har hun undervisning på de samme dage, hun har arbejde. Ej, jeg håber, der er tid til det hele. Nu er det Akilas tid til at tage på arbejde, og jeg synes, vi skal tage med. Jeg glemte jo faktisk lige, at vi skulle ind og ændre hendes stræben, så det tænker jeg lige, vi gør. Vi vælger sted, og så vælger vi indfødt. Denne simmer er vild med bylivet. Der følger jo faktisk også en stræben med det, vi har planlagt for Penny. Den kunne hun jo godt få. Verdensberømt kendis. Sådan der, så er vi på arbejde. Jeg kunne vildt godt tænke mig at analysere et element. Hallo, kan vi få lov til... Pelvi? Kan vi få lov til at komme til? Jeg vil gerne analysere den her klokkehyresint. Det er jo ikke et element. Det der er et element. Vi analyserer det hele. Og så skal vi opfinde en svævelampe. Det lyder spændende. Analysen afslørede ikke noget nyt om denne plante. Nå. Vellykket analyse, men vi fik heller ikke lige nogen brugbare oplysninger. Nå. Jeg vil gerne opfinde en svævelampe. Sådan. Tænd den og bryd fysikkens love. Vi skal trække den herfra over i inventarlisten. Sådan, så kan vi tage den med hjem. Skal vi pille ved kaffemaskinen? Hvad er hun på vej til? At kigge på ting? Ej, Akila, det bliver man ikke klogere af. Vi skal lige op og pille ved kaffemaskinen. Bland rosenparfumeserum. Ja, måske skal vi høste nogle roser først. Der er ikke nogen. Hvor er de? Der. De er der ikke. De er døde. Eller den der er i hvert fald. Ej, den er os. Hvordan skal vi så nogensinde få roser, hvis roserne er døde? Det må vi få et andet sted fra. Nå, så kan vi eksperimentere med kemilaboratoriet. Vi kan også lige sige, ja, vi mangler en rose. Det er trist. Hvem er Simon Østergaard? Er det ham der? Ja, ham kan vi snakke med, når han har været på toilettet. Han skal rimelig meget på toilettet.
arbejde med raketten i 10 minutter. Nå, vi snakker lige med ham her. Fortæl en fræk... Nej, vi skal ikke fortælle ham en fræk vittighed. Snak om verdensfred. Når vi skulle snakke om arbejde, ikke verdensfred. Del teorier om rumvæsner. Er det noget, vi skal? Ej, det er vist ikke arbejde. Snak om arbejde. Sådan. Sådan der. Og nu kan vi bare snakke normalt med ham. Snak om logikopgaver. Hvor er raketten? Skulle der ikke være en raket her? Man kan også gå udenfor. Nej, det vidste jeg slet ikke. Når det er der. Byg. Er det den, vi skal? Hey, de har også et teleskop. Det tør jeg ikke. Det gik stærkt. Tag en prøve, eller en DNA-prøve fra en simmer. Det gør vi lige med hende her. Og hun burde også snart gå på toilettet. Men ja, det kunne vi godt gøre, fordi vi har alligevel gennemført vores arbejdsdag med bravur. Lad nu være med at arbejde mere med den raket. Du har været i gang i 10 minutter. Så har vi fået en DNA-prøve fra hende. Og så er det tid til at gå på toilettet, Akila. Det synes jeg var en ganske glimrende arbejdsdag. Akila gjorde en fantastisk indsats. Altså, vi blev ikke forfremmet eller noget, men det gik da meget godt. Så er vi kommet hjem. Hun vil gerne i seng. Det må hun da gerne. Nå, Penny, hvordan gik det med dig? Undervisning om 2 dage. Ikke begyndt på lektier. Arbejde om 2 dage. Del en joke. Det skal hun gøre. Socialt netværk. Del en vittighed med dine følgere. Sådan der. Så fik hun lige 150 følgere på det. Men bagefter, så hedder det altså også lektier, ikke? Nå, Mark Anui, når du lige har været ude og få væsket din skæl, jeg skulle lige til at sige fjer, men det er det ikke. Men når du lige har fået hydreret din fjer her, skæl, skal vi så ikke holde lidt klubmøde? Hvad, kunne hun ikke gå i bad, eller hvad? Jo. Okay. Så holder vi klubmøde bagefter, så kan vi se, om folk de strikker. Det er måske nok lidt sent om aftenen at invitere til klubmøde, men det gør ikke noget, vel? En late night strikning, det er da også fint. Og Salim, han var her jo i forvejen, så han er bare kommet til klubmøde. Så hun går i gang med at male, det kan hun godt lide. Det burde hun jo egentlig ikke, det er lidt upassende, når Akila ligger og sover, ikke? Men nu har jeg jo selv valgt at sætte stafeliet derinde. Hun kan ikke lide vores billede. Du kan ikke lide noget som helst. Hun er så nederen, hende der. Det er de fleste af dem egentlig. Det virker ikke, som om der er nogen af dem, der sætter sig til at strikke. Hvad er det der? Hvad fejrer du? Lotteridag? Penny har ikke købt en lotteribillet endnu. Eller kupon. Det skal hun lige... Hun har slet ikke tid til at lave lektier, fordi hun snakker med Salim. Ej, sluk for det der. Nå jo, det var faktisk også en del af klubaktiviteterne. Mark Inui, kan du ikke lige være et godt eksempel og sætte dig til at strikke et eller andet? Dyretøj. Det kan vi altid sælge, ikke? Nå, en sweatervest med zigzagmønster. Det skal vi have. Så hun satte sig ind på sit værelse for at strikke. Ej, det er så trist. Der er jo ikke andre, der kan komme derind. Så umiddelbart så vil jeg sige, at det var ikke en succes, det der med at få folk til at strikke. Men i det mindste, så bliver bedstemor Mark Inui hurtigere bedre til at strikke. Hvad har hun malet? Hun er ikke engang færdig. Ej, kunne du ikke lige male det færdigt, så vi kan sælge det? Fordi vi kan jo ikke male det færdigt. Vi kan kun kassere det. Hallo, der er blevet sagt mal. Og så står de andre bare og ser fjernsyn. De gider ikke engang sætte sig ned. Og okay, sådan. Nå, men Mark Inui, hun gider ikke strikke mere. Så måske skulle vi bare slukke klubmødet eller afslutte det. Så er det farvel til jer. Dårlige strikker alle sammen. Gå lige på toilettet, før du tisser i bukserne. Det gider jeg ikke. Akila, hun er stadig tidligere op i dag. Hun skal på arbejde, men jeg tænker, at i dag kan hun få lov til at tage på arbejde af sig selv, uden at vi følger med. Jeg vil faktisk gerne lige vise, at der er kommet et nyt kit. Og det har jeg jo naturligvis købt, fordi det kunne jeg godt tænke mig. Jeg tror, jeg ville være rigtig ked af det, hvis jeg ikke havde alle pakkerne og alle pakkerne, alle de forskellige slags pakker og udgivelser, der er. Lad os gå ind og sige planlæg tøj. Så kan vi sige pakker, kits. Det er helt vildt irriterende, at kits ikke er delt op. Mega irriterende, det vil sige, at vi får vist ting fra alle kits lige her. Men de 5 nederste ting her, de kommer med det nye kit. Det hedder, hvad var det hed på dansk? Noget med karnevalstil, gade et eller andet. Og jeg ved, det er designet i samarbejde med en, som er drag queen, så det er jo super spændende. Prøv lige at se den her kjole. Den fås i alle mulige flotte farver, og jeg synes faktisk bare, at de her ting, de passer bare vildt godt til Bylius-temaet. Også den her, den er vildt flot. Altså, nu skulle vi ikke lige ændre det outfit, hun havde, vel? Der. Hvad for et outfit skal vi ændre? Måske det her, det bruger jeg ikke rigtig så tit.
Men den her kunne jeg godt finde på at vælge til sådan en hverdagstøj til hende, men det kunne også godt være sådan lidt festtøj. Men jeg føler også, at det her tøj, det er lige Penny, fordi hun går altid i sådan noget helt vildt spraglende tøj. Så er der sådan en her. Også bare vildt fancy. Den her er måske ikke så meget mig. Eller jo, i den her farve, der kan jeg vildt godt lide den. Prøv lige at se, hvordan de skinner de shorts der. Ej, det er så spændende. Og så sådan en kjole med store paljetter på. Altså, det er virkelig noget andet, end det vi er vant til, ikke? Der kan vi lige se de tre nye ting her. Der er sådan en top her. Så er der sådan en top her. Og den har altså forskellige Pride Flags mønstre. Det er jo ret vildt, ikke? Ikke sådan lige alle sammen, men nogle stykker. Jeg vil sige, de fire første kan jeg i hvert fald genkende. Resten ved jeg ikke lige helt. Og så er der sådan en her. Wow. Oh my god, det ligner bare ikke noget, vi har set i Simpsons nogensinde før. Og de kan også få alle mulige forskellige farver. Ej, hvis man kan have sådan en på til badetøj, så kunne jeg altså godt overveje, at der var nogen, der skulle have det. Den er virkelig flot. Og af underdele, der har vi nogle korte shorts, nogle længere shorts, en nederdel og en meget spraglende nederdel, som måske passer til den her top. Fancy nok. Der er også et armbånd med. Der er ikke nogen sko. Der er sådan et sæt her. Nå ja, der er også make-up og neglelak med. Men det er jo sådan ret karnevalsagtigt, så det er helt vildt spraglende. Ej, de her farver klæder hende. Ej, det er pænt. Altså ikke lige sådan hverdagspænt, vel? Se, der er to slags make-up, og så er der øreringen også, de er vildt flotte. Der er også et par briller, som er sådan nogle hjertebriller. Ej, det var så spændende nyt det hele, synes jeg. Jeg synes, det er fedt. Og så var der selvfølgelig det med neglene. Jeg kan ikke engang huske, hvordan man tager neglelak på. Er det herinde? Ja, ja. Denne her, det er den nye. Den er ret spids, og den kan fås i forskellige farver. Måske ikke så meget til hekseneglene, vel? Det er måske ikke lige et hverdagssæt, hun skal have, det her. Men jeg synes, det er cool. Jeg synes, vi kan lave et sæt ud fra denne her. Så har Akilah fået sig et nyt outfit. Og Penny, hun har altså også fået sig et par nye outfits. Det her, det er et sæt hverdagstøj, og ja, det ligner jo lidt Akilahs, kunne man måske godt argumentere for, men de er jo også kærester. Men hun har altså også fået et sæt festtøj, der er ganske festligt, vil jeg da sige. Og hun har også fået et sæt badetøj, det var herinde. Hun fik altså den her på, og godt nok så tæller den ikke som badetøj, men man kan jo bare fjerne den her, der hedder badetøj, og så kan man vælge lige det, man vil. Så lad os sige, det var det for nu. Jeg tænker ikke, Makanui, hun er så spraglet, at hun godt kunne tænke sig nogle af de nye ting. Men til gengæld, den der, den er jeg lidt træt af, fordi den ligner en badedragt. Måske hun skulle have den her kjole, så er hun lidt tilbage til Solanøerne igen, ikke? Det er fint nattøj. Der er mange, der har spurgt allerede, om Akilah og Penny ikke kan adoptere eller få et barn på anden vis. Hold op, venner. Det er måske lige tidligt nok, ikke? Vi lige startet. Men jeg kan da ikke sige, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Men nu tænker jeg faktisk, det er ved at være på tide. Salim, han kom lige hjem. Jeg tænker, det er på tide, Bessor Makanui, du reparerer lige den der, ikke? Og så synes jeg, vi skal gå ind og banke på hos ham og spørge, om han ikke lige skal have lavet en lille makeover i sin lejlighed. Det kunne være fedt. Nu har jeg fået den her besked med, om Akilah kan lide computerspil sådan 3-4 gange. Måske skal vi bare indse, at Akilah, hun kan godt lide computerspil. Jeg plejer ellers bare at sige nej, fordi det synes jeg bare ikke lige passer til hende. Men hun bliver ved. Nå, Makanui, nu går vi over og besøger lejligheden. Sådan der, så er vi kommet hjem til Salim. Han sidder her og græder, fordi han har simpelthen sådan en træls lejlighed. Hov, vent. Ej, det var Bob Pancakes, der vandt lotteriet. Ej, ew. Nå, men skal vi ikke lige sige, at I to I går herud sammen? Og så skal vi bygge her. Det, jeg skriver for at komme til at bygge der, hvor jeg er, uanset hvem der lige ejer lejligheden, det er bb.enablefreebuild. Hvis jeg lige husker det, så zoomer jeg lige ind på det lige nu, så I kan se, hvad der står. Så kan du sætte videoen på pause, så kan du skrive det ned, og så kan du prøve at bruge det selv. Så har jeg sat den til. Hvis ikke det virker, så skal du nok lave den kode i forvejen, der hedder Testing Cheats True. Så hvis ikke det virker, så lav lige den her kode først. Den har jeg vist altid slået til, så det behøver jeg ikke. Men nu har vi altså mulighed for at bygge på hans grund. Det er fedt. Det er super fedt, du. Jamen, det vi starter med, det er, at vi sætter simpelthen alting. Vi kan ikke sætte det i inventarlisten. Jamen, så sletter vi det hele. Vi sletter hele Salims lejlighed. Det må vi godt. Den er simpelthen så grim. Hå, hvad var det? Ej, det skulle vi ikke lige gøre. Det kan godt være, at det betød, at jeg slettede alting på en gang, og det var super smart, men jeg havde ikke kontrol over det, så det gider jeg ikke. Hvorfor har han sådan en rest inde i lejligheden? Er det ikke sygt mærkeligt? Ej, skal han overhovedet beholde den her bobledims? Ej, det ved jeg altså ikke, om han skal.
Ej, han har også bare rør og sådan noget herinde, som ikke kan fjernes. Hvad er der med de her... Trænger til en kærlig hånd. Egenskaben kan ikke fjernes. Okay, så han har simpelthen fået et håndværkertilbud. Hvorfor kan vi ikke fjerne det? Det var da irriterende. Så har vi jo det der i stuen for evigt. Jeg er virkelig overrasket over, at de har lavet en væg gå igennem et vindue. Oh, det har de måske heller ikke. Så tæller det måske for et vindue for sig selv. Ej, jeg ved ikke. Det ser vildt mærkeligt ud. Altså, rumopdelingen, den er vel egentlig fin nok. Vi kan godt beholde det lidt realistisk og selv lade være med at ændre på det, fordi det vil være svært. Det er ikke altid, man bare lige kan gøre det. Nogle gange, så hvis man fjerner en væg, så styrter bygningen sammen, ikke? Så man skal lade være med at gøre det. Men jeg tænker lige at få indrettet hans lejlighed. Det bliver nok lige noget med noget speak, fordi ellers så kan det godt tage et par timer, tænker jeg. Eller måske i hvert fald længere tid, end vi lige har i dag. Så du må lige nyde den her speedbuild, og så ses vi igen bagefter. Laying on my bedroom floor, staring up at the ceiling. You got me paralyzed. No way. Not a single medication could kill all this pain I'm feeling. I'm barely getting by. So I get a little drunk and I text you, baby, wondering if you're home, 'cause I need someone right now. And I'm a little numb from the love you gave me. I've been sleeping alone. Let me hold you tight until we fade away, yeah, fade away. Oh, just let me love you like we'll never fade away, yeah, fade away. Oh, just let me hold you. I've been hanging by the phone, waiting for you to call me, 'cause you never call. Just let me hold you tight until we fade away, yeah, fade away. Oh, just let me love you like we'll never fade away, yeah, fade away. Oh, just let me hold you. Drunk and I text you, baby, wondering if you're home, 'cause I need someone right now. Just let me hold you tight until we fade away, yeah, fade away. Oh, just let me love you like we'll never fade away, yeah, fade away. Let me hold you. Så har vi fået indrettet lidt i Salims hjem. Altså, han er jo ikke mester i at indrette. Altså, vi leger lige det i ham selv, der har gjort det, ikke? Han er ikke sådan en total mester, men han har da gjort et forsøg. Han har fået hængt lidt kunst op på væggene. Og vi har selvfølgelig også boksehaløjsagen herinde, som jeg håber virker. Sådan der, lige ind og dyrke noget motion, Makanui. Det er super, og den passer til hans seng. Det ser simpelthen så fint ud. Jeg har også prøvet at dække nogle af tingene til. Den her rest er dækket lidt til. Det herover er dækket lidt til, musehullerne er dækket lidt til, okay, ikke helt det der, men tæt på. Nu får Makanui lige lov til at lige dyrke lidt motion, indtil hun er udmattet, og så kan vi tage hjem igen. Puha, så skal vi godt nok ikke lige nyde mere af det der, så siger vi lige farvel til ham. Vi kan lige løfte hans humør, fordi så søde er vi altså, og så kan vi tage hjem. Og hvis bedstemor Makanui, hun nogensinde skal være god til det der med velvære, så tænker jeg også, hun skal i gang med noget meditation eller et eller andet. Vi finder lige sådan en pude der til hende. Sådan en her, ikke? Den skal vi have, og jeg tænker, hun bare får lov til at have den inde på sit værelse.
Kan vi vide, om vi kan bruge den, når den står sådan lidt inde i væggen? Ej, den kan have så mange fine farver. Den der, den skal hun have. Så kan hun sidde på den og meditere, eller hvad? Det kan hun godt. Det er super. Så er hun ligesom i gang med det. Men jeg tror simpelthen ikke, vi når mere i dag. Jeg glæder mig så meget til næste episode, og jeg håber, at du også glæder dig. Skriv gerne alle dine forslag til den her serie som en kommentar. Bare lige husk, vi venter lige lidt med det der med børn og sådan noget, ikke? Det er måske lige tidligt nok, men ellers, tusind tak, fordi du har set med. Du må have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!